Og rigtig hjertelig velkommen. Jeg hedder Sandra, og det her det er mit lille hjørne af internettet. Velkommen indenfor i de tilstødende lokaler. Jer, der har fulgt med tidligere, ved, at jeg normalt sidder inde i vores stue. Men i dagens anledning er jeg rykket ind i spisestuen. Fint skulle det være på sådan en højhellig mandag. Og det her afsnit det blev faktisk optaget i morges, hvor solen bragede ind af alle vinduer, og det var fantastisk, og det virkede til, at foråret det var kommet. Så slog det så fuldstændig over her i eftermiddag, og blev sne og slud, og ja, med lidt solstrejf ind imellem. Men da jeg sad og skulle redigere det her afsnit tidligere, jeg tænkte bare, det var ikke sådan helt optimalt. Lyset var ikke godt, og ja, jeg var ikke sådan helt tilfreds. Så nu prøver jeg lige at bruge aftenen på at lave et nyt afsnit. Det er stadigvæk mandag, og jeg håber, jeg får nået at lagt det op. Det tager lidt tid. Dels tager det tid, inden jeg får vendet mig til at sidde her og filme igen. Jeg ved ikke, hvor mange fraklip jeg laver, i stedet for bare at få det skudt afsted. Så skal det bare være perfekt, og det er der jo ikke. Det bliver det altså ikke altid. Men det vigtigste, det er, at I får mening. Jeg håber, der er nyt lys nok. Jeg har sat lidt ekstra op, fordi selvom det er sommertid, så er solen altså gået ned. Og jeg håber, at jeg når igennem afsnittet med nogenlunde lys på det hele. Og ellers så beklager jeg på forhånd. Det var egentlig ikke meningen, jeg skulle sidde her i dag, men eftersom det er påskeferie for nogen i næste uge, det er det for mine to drenge, som vi lige har afleveret i skole i dag, og de skal hjem til deres far nu her, men kommer i næste uge, hvor det er påskeferie, og har påskeferie her, så skulle jeg jo selvfølgelig bruge tiden med dem i næste uge. Jeg er ikke så heldig, så jeg har påskeferie. Jeg er jo en af de offentlige ansatte, så det kan man ikke altid vide sig sikker på. Men de dage, der er, dem skal jeg selvfølgelig nyde sammen med alle mine drenge. Så nu sidder jeg her, og jeg har også en masse hængepartier. For et par uger siden, så sad jeg og tænkte, hold op, det kører bare det her strikkeshow for mig. Jeg spytter jo strik ud for en. Og det tænkte jeg så lidt for hurtigt, så jeg jinxede den fuldstændig vild, og derefter gik alt bare i kage. Så hvis man tænker, at man skal se en hulens masse færdige projekter i dag, så skal man skynde sig at slukke og stille over på en anden kanal. Fordi jeg kan lige så godt sige det, som det er. Der kommer ikke nogen færdige projekter fra min hånd af. Og så er dog lidt alligevel. Men ingen nye færdige projekter. Der kommer denne her fra skabet, som jeg har med hver gang. Men det bliver sådan et afsnit, der omhandler alle de fejl, man også kan begå som strikker. I dag bliver det ikke perfekt, og det behøver det heller ikke være altid. Så. Men jeg synes, vi skal. Nej. Det skal vi ikke. Vi skal lige sidste gang sagde jeg jo, at hvis jeg rundede 1000 følgere herinde på kanalen, så ville jeg udlove et strikketvi. Og det ramte jeg. Tak være jer, alle jer, som ser med og som har liket og skrevet en kommentar. Det har været helt vildt fantastisk. Tusind tak for det. Og jeg offentliggør en vinder af strikketuiet senere i afsnittet. Så hvis man ikke gider se alt strikket, så kan man bare spole frem til det. Og fordi I var så søde og at kommentere og være med i hele det her. Så, og fordi jeg lige har lanceret et nyt notesomslag. En holder til opskrifter og hvad man nu ellers
måtte have, så har jeg valgt at trække en ekstra vinder, som kan vælge mellem et af de her omslag. Men det tager vi til sidst i afsnittet. Jeg vil starte, hvor jeg tror, jeg sluttede sidste gang, med min sekvenssweaters. Og jeg fik en rigtig sød kommentar inden under sidste afsnit. Det var en person, der spurgte mig, hvorhen jeg var fra, fordi hun kunne ikke helt høre det på min dialekt. Og jeg er jo født lidt uden for Kalundborg i en lille by, der hedder Jyderup. Og når man kommer herover fra, så er man Kalundborg-jyde. Og derfor sniger der så nogle gange lidt jysk klingende ord ind. Men hun havde lagt mærke til, at jeg sagde sweater, når jeg... Og ikke faktisk bare sweater, jeg siger sweaters, når jeg snakker om det, hun ville kalde en trøje. Og det var sagt i sødeste mening, der var slet ikke noget der. Men hun havde bare undret sig over det. Og herhjemme, der bliver jeg også irettesat, når jeg siger, jeg tager lige mine sweaters på. Fordi det hedder det selvfølgelig ikke, det hedder en sweater. Ja, det der med grammatik og komma og alt sådan noget, det har ikke altid været min sådan helt stærke side. Så jeg putter lidt s'er og lidt a'er på og lidt kommaer ind, når jeg nu synes, det passer. Og lige på sweaters, der synes jeg, det passer uhyggeligt godt. Og jeg ved godt, der er nogen, der ser med og bare det skær i ørerne, når de hører det her. Men... Jeg skal nok øve mig lidt og sige sweater. Og jeg vil starte med min sekvens sweater. Farven kan I ikke rigtig få med her i dag, tror jeg. Fordi det er det er ikke rigtigt af det rigtige lys. Men jeg tror, jeg sagde sidste gang, den er strikket i en tråd spinny fra Især og en tråd silk mohair. Og jeg tror faktisk, det her det er en tiger. Lækkert garn. Jeg havde jo troet lidt, at da jeg strikkede den, så ville jeg lave sådan en oversize sweater. Men da jeg så... Jeg ved godt, der lige er en tråd der. Den skal bare lige på bagsiden. Da jeg så fik holdt den op og sådan ting, så kunne jeg jo godt se... Den blev ikke sådan helt vildt oversized, som jeg havde drømt om. Og så har jeg det her problem hver gang, at når jeg strikker, hvis jeg strikker for eksempel kroppen først, så har jeg svært ved at vurdere, hvor lang den skal være. Og især med Petite Knits opskrifter skal jeg normalt altid have 10 cm både på ærmerne, og på kroppen ekstra. Ja, og så fordi det er 1x1 rib helt vejen rundt, så er den lidt svær at bedømme, når man sidder og strikker den, fordi den jo selvfølgelig trækker sig sammen. Jeg skal lige sige, at hvis man ikke kan finde den her inde på Petite Knits hjemmeside, så er det altså fordi, at sekvenssweateren er strikket i striber, og det er en af hendes gamle opskrifter. Men jeg har selvfølgelig bare valgt at lave den uden de her striber, som hun har på sin. Og synes egentlig, det fungerer rigtig fint. Jeg har strikket et ærme færdigt, og jeg har faktisk også lukket kroppen, og mangler så resten af nummer 2 ærme. Og altså lige... Der blev ikke brugt særlig meget til den, men jeg er altså i tvivl, om jeg har nok. Så i forbindelse med noget andet, var jeg inde hos Louise inde i Knitgarden, og hun var så sød at bestille et ekstra fedt hjem til mig. Nu må jeg lige se, om jeg får brug for det, eller hvad jeg gør. Men ja, der har simpelthen været så mange udfordringer. Først så tænkte jeg, at pasformen, den var ikke, som jeg sådan havde tænkt, at den skulle være.
Og farven var jeg også sådan lidt... var lidt luren ved den. Jeg blev sådan lidt... Nå. Jeg tænkte, okay... alternativet er at hylde op i spinny og silkemohair. Og så vidste jeg godt, hvor den her den endte henne. Så jeg valgte simpelthen at sige, okay, jeg strikker ned og lukker den af i den længde, jeg nu tænker. Den opmærksomme ser vil så se her, at hosa. Ja. Jeg lukker af i italiensk aflukning. De her famøse to omgange, man strikker, inden man lukker af. Og det gjorde jeg også. Jeg synes godt nok, det var sådan lige til den, faste side. Jeg tænkte, pytskidt. Og jeg gik i gang med selve afslutningen. Og denne her, normalt når jeg laver italiensk aflukning, så tager jeg aldrig silkemohæren med, fordi jeg synes, den er alle steder, og det bliver noget værre at jukse, så jeg lukkede kun af i spinny. Det der jo er med spinny, er, at det er en, kan man se noget, enkel tråd. Så den knækker jo for et godt ord, når den bliver kørt igennem det her gang på gang. Der er jo ikke rigtig noget, altså den er jo ikke slidfast som en to-tråd eller tre-tråd nu er. Nå. Men jeg lukkede i hvert fald kun af i den ene, og så kunne jeg godt mærke også, da jeg så fik den på, den var sådan lige lidt snæver, og så tog jeg sådan lige og hæv i den, og så sagde jeg bare, og så gik den italienske aflukning op. Nå, så nu var jeg både utilfreds med farven, og med pasform, og med... aflukningen, den kunne jeg selvfølgelig ikke bruge til noget. Men jeg besluttede mig for at lave ærmerne færdige, og så laver jeg selvfølgelig aflukningen igen. Men så har jeg tænkt på, at jeg kunne godt finde på måske at lave en knappestolp hele vejen rundt, så jeg lavede den. Og klippede den op selvfølgelig, og lavede den til en cardigan. Men nu får den lige et par... altså det er jo typisk lidt mig måske at stoppe midt i. Altså, jeg mangler 2/3 af et ærme, ikke også? Hvorfor ikke bare få det færdigt? Og få det klaret. Og så er jeg lige opdaget, at jeg har en eller anden malerplet her. Ej, det... Undskyld. Ja. Jeg fandt lige noget gammelt tøj i skabet. Nå. Men i hvert fald, så er den lagt lidt i skammekroner. Måske også fordi, jeg sidder hele tiden og tænker på, er der nogle garn nok? Jeg gider ikke blive tør lige midt i et eller andet. Men altså, jeg tror sagtens, der kan blive til ærmet færdig og til aflukningen igen. Men jeg er lidt i tvivl om... Jeg kan nu knap stolpe. Men nu må vi se. Det kan også være, at den bare bliver helt vildt god, når den bliver blokket og spændt ud og alt muligt. Ja. Den gik jeg jo så lidt død i og sad der og var lidt, hvad skal jeg slå op til? Hvad har jeg lyst til at strikke? Og hvad, ja. Jeg havde lyst til at lave et projekt, som jeg vidste bare blev sådan et af de her projekter, man bare elsker at hoppe i hver gang. Og det er ligesom min Ærø-sweater fra Hanne Rimme, som jeg bare har brugt non-stop nærmest, siden den blev færdig. Men jeg sad og ledte rundt på Instagram og alt muligt. Jeg kunne bare ikke finde noget. Men så for noget tid siden havde jeg købt et strikkekit til en taske inde på Knit One. Som... laver nogle rigtig fine og anderledes strikkeopskrifter. Og hun havde lavet et kit til en taske, som er strikket i trekanter af 3 tråde. Og indtil videre,
så ser det sådan her ud. Og det her, det er bagsiden. Da jeg startede, der var den længere. Der var den skulle være, jeg tror, 45 cm i åbningen. Og jeg tænkte, ej, det bliver simpelthen for meget, så jeg kortede den ned, og nu er den nok sådan cirka 30 eller sådan noget. Og man strikker en side ad gangen. Men det er sådan et projekt, der også tager noget tid, fordi at man jo skal sidde og lave de her små nøgler indimellem på, jeg ved ikke, par meter eller sådan noget, så man sidder og mixer farverne, så man kan bruge den blå sammen med den brun og så fremdeles. Det er super fint og hyggeligt at sidde og lave, men det tager bare lang tid også. Så efter en weekend med at have lavet det her, så var det sådan lidt... Ja. Den er rød lidt hen sammen med sweateren. Og nu ligger de og hygger sig sammen og tænker lidt over, hvad der skal ske med dem. Fordi så imens jeg gik der og tænkte, hvad skal jeg dog lave, så kontaktede Hanne Rimmen mig omkring hendes nye design, som er en sweater, hun har lavet i forbindelse med, at der er Knitting by the Sea i Forbro. Der har hun designet et strikket mønster til. Og det bliver lanceret her i, jeg tror det er den 29. april. Ja. Og det var jeg simpelthen så spændt på at komme i gang med. Så skyndte jeg ind til Louise fra Knitgarden og hendes søster, og vi brugte en halv eftermiddag på at stå og vælge farver. Jeg havde sådan en farvekombination ind i hovedet, som jeg vidste, at det skulle være hen af. Den havde jeg med ind til hende, fordi jeg ved, hun forhandler især gang. Og så gik vi i krig med at udvælge de rigtige farver. Og tada! Sådan ser den ud indtil videre. Og den ser jo meget rigtig ud. Jeg havde så bare gjort det i min iver, efter jeg havde været derinde fredag, havde jeg var jeg kørt hjem og skyndt mig at slå op. Og som Hanne rigtig nok skriver i sin opskrift, så står der, husk altid at læse opskriften igennem, inden du starter, og streg under den størrelse, du nu skal bruge. Og hvad gjorde Sandra lige præcis ikke? Hun gjorde ingen af tingene. Så det vil sige, at jeg endte med at slå op og brugt hele lørdagen på at strikke bærestykket, som faktisk er rimelig lige til. Det er ret og vrang og selvfølgelig udtagninger, som man kan se, så den selvfølgelig strikket op fra. Og det skal lige siges for god ordens skyld, det er ikke opskriften, der er noget galt med. Det er hende, der har siddet med den, mig, som har læst fuldstændig forkert. Fordi jeg jo havde bare stirret mig blind på, at hans opskrifter, de starter som regel altid ved en størrelse small og går op til en størrelse x antal xx'er, ekstra large. Og jeg havde så bare stirret mig blind på, at den starter nok ved ekstra small. Og så vil jeg strikke den i en large, hvor jeg normalt altid laver hendes i en størrelse medium. Og jeg får strikket det her, og får også delt til ærmer og krop, som jeg også har gjort her. Og så tager jeg den på, og tænker, der er et eller andet fuldstændig galt her. Der var et kæmpe vulkende stykke om bagpå. Her foran
i ærmerne, der sad det sådan og krøllede sammen. Jeg tænkte, det var godt nok mærkeligt. Der er et eller andet helt galt her. Og så talte jeg selvfølgelig min masker og fandt ud af, at jeg havde slået op til en ekstra large. Så jeg havde, jamen det ved jeg ikke, 40 masker for meget eller sådan noget. Altså det var helt vildt. Plus at jeg strikker sådan forholdsvis løst, så stoffet var også blevet sådan noget løs strikket noget. Man kan se hernede, der er det sådan set meget pænt jævnt nu. Det er jo hverken vasket eller blokket eller noget, men det er meget nydeligt. Jeg tænkte, det var det. Nå. Og selvom der sad en lille et eller andet på den ene skulder og sagde, prøv at høre her, det kommer aldrig til at blive godt det her, så strikkede jeg videre, og jeg strikkede kroppen ned, og jeg strikkede lidt af ærmerne, for ligesom at finde ud af, hvordan passer det her. Problemet var bare, at når jeg så tog den på, lige meget hvor meget jeg hev og flåede i det her stykke strik, jeg havde fået på, så kom det jo bare ikke til at sidde pænt. Og jeg overvejede lidt, skal dampe det, og skal skylde det op, og det falder nok lidt pænt. Og jeg havde forestillet mig, at det kunne være fedt med sådan en oversized, stor, fed, lækker strik. Problemet er bare, når man har et rundt bærestykke som det her, og man har fået lavet det for stort, så bliver det bare ikke nogen fed, stor, lækker, oversized sweater. Det gør det bare ikke. Men jeg sad også bare og nægtede og ville se den her, det her i øjnene, og tænkte, okay, men så hylder jeg det her stykke op, som jeg havde strikket på kroppen og på ærmerne, og så tager jeg ind ned under mønsterdelen, fordi der havde jeg jo, jeg ved ikke, 40 masker for meget eller et eller andet, plus at jeg skulle så slå op under ærmerne også, og det ville jeg bare lade være med, og så passede det nok nogenlunde. Det der jo bare er, når man har sådan et rundt bærestykke, og man så tager ned eller ind, nede under, det er jo bare, at man får sådan en ballon-effekt, og så går det lidt ind. Så, det brugte jeg det meste af søndagen på, og sidde og tænke, okay, indtil jeg endelig overgav mig og sagde, okay, nu hylder jeg simpelthen det hele op og laver små fine nøgler. Og på trods af, at der var silkmo her i, så gik det faktisk rigtig fint. Og jeg lavede sådan nogle små nøgler, hvor det både var selve uldgarnet og silkmoherren. Jeg skal lige sige, at den er strikket i Jensen fra Især. Så det er en tyk, dejlig vams. Og ja, det ender jo så med, at jeg hylder det hele op og går i gang igen, selvom det var med nærmest tårer i øjnene. Men for det første, så kunne jeg jo godt sige mig selv, at det her, det kom aldrig til at blive en sweater, der kom til at passe mig. Den fik for stort et omfang op for oven, og selvom jeg er rimelig fyldig op omkring, så kom det bare aldrig til at blive pænt, fordi den sad egentlig okay foran. Men alt stoffet sad om på ryggen og lavede ligesom sådan en pukkel, og det er der ikke nogen mennesker, der ligesom gider at rende rundt med sådan en pukkel på ryggen. Ja. Så jeg spredte den op og gik i gang igen. I opskriften er der lagt op til, at man strikker halsen bagefter, fordi der er to måder, man kan strikke på. Man kan enten lave en ribkant, som jeg har gjort her med en rillekant forneden. Eller også så kan man lave en I-cord kant. Nu vidste jeg jo, hvad jeg ville have, da jeg slog op, så jeg har jo bare lavet ribkanten til at starte med. Og så sidder du måske og tænker nu, hvordan kommer denne her sweater så til at se ud, når den er færdig? Og der er jeg så heldig, at jeg faktisk har Hannes egen model
hos mig, fordi hun var så sød at spørge, om jeg havde lyst til at tage nogle billeder, der kunne bruge, eller som hun måtte få lov at bruge, og det har jeg gjort for Hanne før, så selvfølgelig ville jeg meget gerne det. Så den kom i dag med posten, og ja, den er noget, jeg er ikke helt sikker på, at jeg har lyst til at sende den tilbage, men det bliver jeg nok nødt til. Men den er simpelthen så fin og dejlig. Nu er det jo ikke så nemt at se, når jeg har bukser på. Men et virkelig, virkelig smukt bærestykke. Og da jeg så den første gang hos Hanne, så tænkte jeg, wow, det ligner sådan et, hvad hedder det? Uden at fornærme nogen, men en sådan grønlandsk perlebroderet stykke. Og jeg stod faktisk også inden, da jeg skulle vælge garn, og tænkte, skal jeg vælge sådan nogle klare glasperlefarver til den her strik? Men igen, det er jo en halvpeberet sag. Så det skulle også være en strik, som jeg havde lyst til at bruge på scenen. Som den opmærksomme ser nok kan se, så har Hanne kun brugt 3 farver i alt. Jeg har brugt en ekstra, jeg har brugt en blå og en hvid, en brun og sådan en lyse gråbrune her til bundfarve. Hvor Hannes jo kun, og det er den oprindelige, er strikket med den hvide og den røde ind imellem, som sådan nogle små dutter. Jeg skal lige se, om jeg kan tage det her skik mig lidt ned, sådan der. Det er bedre, det ved jeg ikke. Og Hannes er altså, den er blå, det kan man bare ikke, det kan man ikke så godt se her på kameraet, men det er den, altså den er, den samme blå, som jeg har brugt i min. Og det er den fra Især, som ser. Det siger så ikke noget som helst, men det er den her, plus en og jeg er lidt i tvivl. Jeg tror, jeg har brugt Tilian fra Vilcolana til den. Og så har jeg bare brugt en råhvid, eller en hvid, til dutter, plus, jeg går lige i den store pose her, plus de her to til striberne. Nu ved jeg ikke, hvor jeg er lagt, tror jeg. Jo, den er lagt. Undskyld, jeg er lige lidt forvirret her. Det er den der. Og så har jeg bare brugt, jeg skal nok se, om jeg ikke lige får husket at skrive alle numrene ned inde under. Men den her, det er bundfarven. Og nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, men jeg mener, den her farve er en af, er det Camilla Vads gamle farver, som Især opkøbte. Hæng mig ikke op på det. Jeg tror det. Nå. Ja. Men nu tror jeg sørme. Nej. Det troede jeg om. Jeg sad i går og strikkede og skulle lave mønster. Og så susede mig, om jeg så ikke finder ud af, at der lige pludselig er løbet en maske også inde midt i striktøjet. Så den skal jeg selvfølgelig lige have fanget. Jeg ved ikke, hvordan jeg har fået maskeantallet til at gå op, men det har jeg altså på mest magiske vis. Ja. Men nu tror jeg, det kører. Nu mangler jeg kroppen og ærmerne. Og så er der snart en sweater på vej. Jeg er gået en halv pindestørrelse ned. Opskriften siger 4,5.
Men for at få det her sådan lidt mere kompakte look, så er den altså strikket på en pin 4 i min Zenith pinde, som jeg er fuldstændig pjattet med. De er lidt længere, jeg tror også jeg har sagt det før, men de er lidt længere end en nitbruns. Og til min store hånd, der passer det helt perfekt, fordi de hviler så dejligt. Ja. Så skål på det. I det afsnit, jeg lavede i morges, der sad jeg og sagde, hvor meget jeg altid misundte Marie fra By Bastrup podcast, fordi hun altid har de fancyste gin drinks, og jeg får sådan altid lyst til at drikke gin, når jeg ser hende sidde der med sit store glas med is og tørrede appelsin og det hele. Men da klokken var 8:55 i morges, så synes jeg alligevel, det var lige tidligt nok en mandag morgen at begynde at drikke gin. Og jeg nåede så heller ikke noget gin her til aften, så nu er det bare halvlunken kaffe. Men der må gin i glasset på fredag eller et eller andet. Ja. Det var de, hvad hedder sådan noget, fejlslagne projekter. Men forhåbentlig så ender mit eget med at blive lige så fint som Hannes her. Ja, så har jeg jo længe haft en drøm om, og altså jeg er jo helt pjattet med rigtige uldgarner, og hvad hedder det, især for Istex, deres let lobby, eller bare lobbygarn generelt, og har længe haft lyst til at strikke denne her, som jeg så inde ved, hedder det Café Martine, eller sådan noget, op i, det er pinligt, Aarhus, Aalborg, tror jeg det. Undskyld på forhånd, jeg skal nok skrive det. Der havde en af de ansatte strikket den i lys grå, og med en blå som mønsterfarven. Og så ringede jeg over til dem og sagde, jeg kunne sindssygt godt tænke mig at købe garnet til denne her sweater. Og det kunne jeg selvfølgelig godt få lov til, så det gjorde jeg. Og modtog de her kager her. Plutologi, som jeg aldrig har haft strikket med før. Jeg glæder mig meget til det. Dem, der, hvor jeg har set, de har strikket i, kan jo fortælle, at det er sådan en, der ikke er spundet, så den går utrolig let over. Men at den skulle være rigtig god at sidde og strikke i. Og så havde jeg købt, den bliver blandet med en, en følgetråd. Og det var den her midnatssol fra Camarosa, de havde brugt derovre, som så giver det her. Og til den blå havde de brugt den her midnatssol, som er sådan en blå med en mørk kerne, eller hvad man skal sige. Da jeg så fik den hjem, så tænkte jeg, det var sådan lige til den mørke side. Så da jeg alligevel var inde ved Louise i Knitgarden, så fandt jeg den her. Se der. 328. Som jeg tror kunne være ret fint til. Nu skal jeg lige have prøvet at strikke dem sammen med til det her. Om det bare falder fuldstændig ind i hinanden, eller hvad det gør. Men det bliver mit projekt, når jeg er færdig med Hannes forårsweater. Ja.
glemte jeg måske at sige, at den hedder Forborgsfitter. Den er lige. Nå. Lige meget. Men da jeg nu var i gang med at bestille alligevel, så kom jeg til at købe et påskeæg til mig selv. Jeg havde jo ellers besluttet, at jeg skulle købe mere garn, for jeg kunne gå ind i mit lille skab og kigge. Om ikke andet, så kunne jeg have strikstrømper. Men nu kom jeg til at købe til det der. Nu er jeg alligevel bare i gang. Og så har jeg længe haft kig på Heather Hills. Den bog, der hedder det. Men en dag, der var jeg i Roskilde. Og jeg har med at komme til Roskilde, når det er onsdag, og hvor er den garnbutik, som hedder måske Garnhøgarn, måske. Den er altid lukket. Af en eller anden mærkelig årsag, så den er altid lukket, når jeg kommer derind. Men der så jeg en strikket bluse i vinduet en af dagene. Og der blev jeg simpelthen så pivforelsket i. Nu skal jeg lige finde. Det er lidt kikset det her, men jeg skal nok lige finde den. Den var strikket op og hang i vinduet. Den her smukke sag. Og den kommer altså fra Marianne Isers I strikkeliv. Som jeg jo selvfølgelig ikke kunne leve uden. Det er en... det jeg lige har nået at kigge i den, det er... de klassiske Marianne Isers modeller, som er lavet up to date. Givet et fornyet look, og det er bare, altså det er sjældent, at jeg, finder en bog, hvor jeg bare tænker, okay, jeg bliver nødt til at have en af hver, tak. Den er også genial smuk, plus hendes nyfortolkning af newspaper, sweater. Jeg ved ikke lige med det der farveskifte, men det kunne man jo bare undgå, hvis det var det. Men hold nu op, hvor er det en smuk, æstetisk bog. Nu skal jeg jo ikke sidde og vise hele bogen frem, men jeg elsker. Altså, der er vitterlig kredset for det hele. Det er en kæmpe anbefaling. Og der står også... Isers historie, altså både med, ja, hvordan tingene er startet, og så videre, og så videre. Så, den glæder mig til at fordybe mig i, forhåbentlig meget snart. Jeg synes, det har taget sådan lidt, det tager lidt gnisten af mig, det her med, når man har så mange, eller bange, men når man har nogle fejlslagne projekter, så bliver jeg sådan lidt opgivende, og så tænker jeg sådan lidt, så kan det også være lidt lige meget, ikke også? Og behøver jeg egentlig alt det strik, og så videre, så videre. Men der er jo også så meget mere i det, end bare det at have noget at tage på. Der er jo også en hel proces i det, og det er også det, jeg mener, når jeg siger, at jeg jo stiler mod at have noget færdigt hver gang jeg skal lave en ny podcast, men det er jo ikke det handler om. Det handler jo lige så meget om processen og det her med at man kan inspirere andre måske, eller bare fortælle hvad er godt og hvad er mindre godt, og hvad jeg tænker også, at når vi laver de her podcasts, så er det jo også et lavt for coronatiden, hvor vi jo ikke kunne sidde sammen og snakke sammen, så det blev sådan en fortælling om, hvordan er livet her på den anden side af skærmen. Ikke? Og så derfor så skal jeg også sætte mine egne ambitioner lidt ned, strikkeambitioner i hvert fald, i forhold til at sige, at det er okay, at der mangler et ærme, selvom jeg tager det med her i podcasten. Ja. Jeg har
en sæk fyldt med Eskimo, tror jeg faktisk det er, garn, der står herovre, som jeg har lovet at hjælpe en veninde med at strikke. En dropsmodel. Og jeg kan bare mærke det. Den kalder ikke sådan rigtig lige på mig. Jeg vil sindssygt gerne hjælpe hende. Den er strikket på pin 9, så det er jo et overkommeligt projekt. Der er noget mønsterreport heroppe. Ikke noget sådan særlig vanskeligt, men... Ja. Kender I det? Og man bare ikke sådan lige er... Jeg er så god en veninde lige der. Nå. Men det var lige min indkøb. Og ja. Som sagt, jeg glæder mig til at få læst bogen, og jeg glæder mig til at blive færdig med de her og få slået op til noget nyt. Det er sådan det her opslagssyge. Det er en grim ting at lide af. Der er lige en kat, der lister rundt hernede, hvis man kan høre den. Nå, men så fortalte jeg jo, at jeg havde en gemmer med fra skabet. Og nu vi var i det her med at vise fejlslagne projekter. Eller ting, der ligesom har lidt længere leveringstid. Så vil jeg vise et, og jeg tror faktisk, det er noget af det første mønsterstrik, jeg laver. Og flerfarvet strik, jeg laver. Og det laver jeg, da jeg er på barsel med min førstefødte, så det er sådan et, ja, det er nok 10 år gammel cirka. Og det er fyldt med fejl. Og det er en af de der ting, hvor jeg bare tænker, åh, hvis nu jeg havde vidst, hvad jeg vidste i dag, så havde jeg haft det her sjæl. Det er... Da-da! Dubai-sjælet af Susie Haumann. Jeg tror, originalen er strikket i Isers. Et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad det er. Det er også lige meget. Men det her, det er strikket i noget drops alpaca. Og altså smørblødt og egentlig super lækkert at have på. Det græsser ikke. Jeg har, som I aldrig nogensinde, haft det på. Og jeg ved ikke, om det skyldes lidt, at jeg... Altså hvis man ser hernede, så kan man godt se, at der har jeg altså ikke haft forstand på, hvad for en farve, der har været den dominerende. Så jeg har bare taget lidt sådan på kyfylen. Jeg har ikke vidst noget om, at den ene skulle ligge tættere på hjertet end den anden osv. Herop er det gået lidt bedre. Det kan man også se bagpå. Der ser det faktisk nogenlunde nydeligt ud. Men, og midt i det her, altså det er jo strikket frem og tilbage. Og vrangpinden for en uerfaren mønster, flerfarvet strikker, det er bare, det er ikke sjovt. Så på et tidspunkt i det her, der formår jeg alligevel at få strikket det rundt, og så sprættet det op til sidst. Jeg kan ikke huske, hvor jeg gjorde det hen, men det gjorde jeg. Og så har jeg hæklet sådan en kant her, som jo bare heller ikke er sådan en skide pæn. Altså. Ja, jeg beklager sådan lige, den ikke rigtig vil stille skarp heller. Det er ikke godt. Og det er... Det var, som jeg sagde lige før, det her med, at det blev sådan et af de projekter, der bare endte inde i skabet. Og nu gemmer jeg det. Til evig tid, for ligesom at sige, altså ikke engang møllene har givet gået i det, vel? Og de går ellers i, som regel i alt med strik, men ikke engang de gad at gå i det. Jeg siger jo så lidt om det. Ja, og det er alt super, super fint med kvaster og det hele, og jamen, ja, men det er... Så lige den her, det blev lige lidt varmt. Det er bare... Og det jeg rigtig godt kan lide ved det, det er faktisk, at det er ret stort. Og kan nå rundt, og man kan binde det. Og jeg tænker på et eller andet tidspunkt, så får jeg
forhåbentlig lavet det. Ja. Og gud, skal bare vente pæne op. Fordi det er faktisk en mega fin, fin sjæl. Men ja. Det er en skæld. Så det er, det skulle selvfølgelig vises frem i dag. Nu, det var vis mig dit uperfekte strik. Ja. Jeg skulle lige kigge rundt, om jeg havde mere, men jeg tror faktisk, det var det. Og jeg var lige så utjekket at have skrevet, eller have glemt at skrive ned, hvem det var, der var vinder af konkurrencen. Jeg ved ikke, jo. Nej, jeg vil faktisk lige starte med at sige, at i forbindelse med, jeg sagde jo tidligere, at jeg havde lavet to nye notisbøger, det passer ikke, fordi den kommer i en A5, A6 og i en A7, hvor man kan have en lille bitte notisbog til strikkenoter. Og den passer til, til de små notesblokke fra Søsterne Grene. Det gør de faktisk i alle tre. Og så er der selvfølgelig, men det har ikke noget med notesbøger at gøre, men det lille omslag til, til note, hvor der er sådan en lille filtdut ind i. Ja. Og så skal jeg nok lade være med at gøre alt for meget mere reklame for mig selv her. Jeg skal lige huske at sige, at det er reklame. Alt det andet, jeg har fortalt i forhold til Knitgarden og i forhold, nej, jo, i forhold til Knitgarden, det er ikke nogen reklame, men jeg siger reklame alligevel, fordi nu har jeg nævnt dem så meget. Hanne har jeg fået opskriften af, og det er selvfølgelig også en reklame for det. Nå, jeg tror, vi starter med anden præmium, som trommevivl går til faktisk. Og det er, altså, jeg har talt, hvor mange kommentarer, der er kommet, og så har jeg skrevet dem ind i sådan en trække tilfældig nummer ud af x antal nummer, og så har den fortalt mig, hvem det var. Og helt tilfældigvis, så var der en herre på linjen, og det er da lidt hyggeligt, at der også er en mand, der ser med og strikker. Jeg ved jo godt, der er rigtig mange af dem derude faktisk, men fedt, at du også har lyst til at kigge med her. Og du havde et lidt kringlet navn, men jeg går ud fra, at du hedder Søren. Jeg skal nok skrive det her nedenunder. Så tillykke til dig, Søren. Jeg skal nok lige komme i kontakt med dig på en eller anden måde og høre, om du vil have en sort eller lys, og hvad størrelse notesbog du ønsker at få dig. Ja. Og strikketuiet. Det har Gitte.dk været så heldig at vinde. Så stort tillykke til dig, Gitte, også. Dig skal jeg selvfølgelig nok også komme i kontakt med på en eller anden måde. Tillykke til jer begge to. Og tusind tak til alle jer andre, der havde været med i konkurrencen. Jeg er sikker på, at der kommer en eller anden konkurrence igen på et senere tidspunkt. Og tusind tak for at kigge med endnu en gang. Det er, jeg sætter virkelig pris på det, og blev endelig ved med at skrive og, og like, hvis der er noget at like. Jeg håber, at på trods af de her, hvad hedder sådan noget? Det hedder ikke kiksede projekter, men det er det jo. Det er jo de starter jo med at kikse, gået i kageprojekter. Så håber jeg, at I har fået lidt ud af det, og jeg håber, at I synes, det har været sjovt at kigge med. Det har i hvert fald været sjovt at lave et anderledes afsnit. Nu vil jeg se at få redigeret det her og lagt det op, så det forhåbentlig ligger klart senere i aften eller i morgen på et eller andet tidspunkt. Nu er det også blevet helt mørkt udenfor, men jeg håber, at I har nyt at se med.
Og så må I passe rigtig godt på jer selv, indtil vi ses igen. Og så ønsker jeg alle jer, som har påskeferie, en rigtig dejlig påskeferie. Og til jer, som knokler på, så ønsker jeg også bare, at I får nogle hyggelige påskedage alligevel. Ja. Og så ses vi forhåbentlig meget snart igen. Kan I nu have det rigtig godt. Tak fordi I kiggede med. Hej.